Er du klar til at lave en madlavningsvideo, far? Selvfølgelig er jeg. Hvad er det, vi skal lave i dag? Pancake! Jeg gider ikke at gøre kartoffelmos og den frikadeller. Nu skal vi have lyt. Men i hvert fald, vi skal bruge æg og en masse andre ting. Hvad er det der for en ting, der står der? Det er en vanilla. Vanilla? Vanilla. Vanilje? Vanilje. Ja, og så vi skal have noget bagepulver. Bagepulver? Bagepulver. Og så det er den nemmeste ord, jeg kan se. Salt. Vi skal have noget æg. Ja, det skal vi. Ja, vi skal have noget æg. Vil du gerne holde kameraet nu? Ja. Okay. Hej. Skal ja, ja, jeg skal ned på din knæ. Ja, ja. Jeg flækkede lige i forhold. Vi skal bruge den her, ikke? Ja. Det er til pandekager. Nemlig. Vi skal have en større. Hvorfor? Jamen, der er ikke flere. Jo, den der er kræftet. Hvad fanden i helvede? Den der er helt for nede. Den der? Ja. Hvad fanden vil du have den til? Ja, altså jeg skal forklare dig, ikke? Og så altså, tager den der. Ja. Den der. Den lille hende. Den, yeah. Den der. Yes. Du skal bare bytte den. Nå, skal jeg bytte den rundt? Ja, tak. Hej, det er Michael. Christian, har du betalt vores regning? Oh yeah, we have swan. Yes, we have swan. Altså, two eggs. Skal jeg? Nej, for satan. Skal jeg? Nej. Jamen, du vil gerne prøve, hvis du vil. Prøv, hvis du kan. Wow! Kan du gøre det vildt? Oh! Vi har sådan to eggs, babe. Oh, yeah. Altså, hvad er det? En sukker. En sukker? Noget sukker. Altså, hvad er det for noget, Christian? Det er ikke læst på dansk. Det står på engelsk. Og hvad er det, onkel? Hvad er det, vanilla? Vanilje, ja. Jeg håber, det går rigtigt her. Wow! Ej! Glem ikke. Smør. Ej! For satan, du tabte det. Jeg så det godt. Jo, det går nok. Jeg har min kone, hun kan gå rent. Det er min job. Hvad er mig, Molly? Hvad er det, jeg kan huske? Det er en tæskefuld. En tæskefuld? Nej, ikke en tæskefuld, en tæskefuld. Og så har vi bagepulver. Hvad? Bagepulver. Bagepulver? Pulver? Ja. Pulver? Er det den der, når jeg vasker min tøj? I don't know, jeg ved det ikke. Jeg ved det, hvordan det smager. Jeg prøver at tage over lidt. Jeg glemte dig. Ej, hvad fanden er du for noget? Vi skal have noget mel. Hvor meget skal se den? Det er hvedemel. Det er hvedemel. Hvor meget vil du have? Der står på den der, vi skal have... To kopper. Altså to hele kopper. Der står der, to kopper. Det er sgu da meget. To kops. Ja, yeah, Christian. En, to... Altså to kopper mælk. Er det fint nok med sødmælk? Ja, fordi du er så sød. Ja, det ved jeg. Ja, ja. To kopper mælk. Ja, prøv at se. Jamen. Vi skal have to, Christian. Ja, rolig. Yes. Altså, den skal på. Den skal have. Ja, hvad hedder den? Ej. Okay. Det er okay. Langt. Sorry! Altså, vi skal have den der, Christian. Dun. Ding, ding. Far, er du sikker på, at man skal putte to kopper mel i sin pandekager? Nej. Mens vi lige venter på, at det her det bliver varmt op, så vil min far lige forsøge sig igen her med at jonglere med de her æg her. Nu håber jeg satme ikke, du taber dem på vores gulv. Wow! Nu kører han satme på her. Ja, det er satme vildt det her. Så er det Christians tur. Oh shit. Nej! Oh shit. Far, det der, det ser altså ikke... Christian, hold din kæft, det går ikke, det går det her. Det ser altså ikke rigtigt ud, det der. Det er sådan noget snask. Hvilket spil jeg med det der? Jeg skal ikke kalde på min kone. Anna! Nu! Vi får lige hjælp fra Rays kone her, som er lidt bedre til at lave mad, end vi er. Fordi det er det ene kartoffelmos. Ja, så fik Ray lige hjælp fra hans kone her. Men jeg har en idé, fordi det ligner kristaller, og jeg prøver... Tror du, det vil hjælpe, far? Jeg håber! Jeg fandme stod det! For helvede. Okay. Ja, ja. Det ser godt nok lækkert ud, hva'? Ja, ja. Det klammeste form for pandekage, jeg nogensinde har set i mit liv. Må jeg gerne prøve at sætte dår på panden og gøre alt det der? Jeg er blevet pæle, jeg kan ikke tænke en ting.
tændt for varmen, det hjælper lidt. Det bliver dejligt. Det her, det er bare, det er ikke gået særligt. Det er noget jysk. Velkommen til RC Køkken. Og vores åbningstid, det bliver næste uge fra 8 til 10. Okay, så leg med den, Christian. Jamen, det her, det er jo ikke pandet. Ja, leg sådan der. Prøv lige at se det der. Leg, Christian, leg med den, fordi så går den. Hvad mener du? Leg. Hvor kan man det? Det er ikke helt præcis, hvornår jeg skal have den. Er det nu, du skal til at flippe vores døde pandekage i luften? Er det nu, du skal til at flippe vores pandekage i luften? Christian, du skal bore! Nej! Højer! Christian, højer! Højer! Hey! Christian! Jeg gjorde det! Jamen, jeg kan ikke mere! Christian, jeg skal se her i luften. Ja, jeg kan det. Det var godt, ja. Ja, jeg synes, vi skal flop og smage den. Hvad? Christian, smager først. Skal jeg smage først? Ja, du skal. Okay, tak. Så er jeg den, der dør først. Er du klar til at teste smage vores pandekager? Og hvor? Hør med. Er det person i mad? What? nej. Det her, det bliver ikke godt. Hvad mener du? Tag en lille stykke. Det er en pandekage, det her, bare så I ved det. Det smager bare mel. Lad os se, hvad min far har at sige til det her. Jeg synes, det er godt, hvis du er hjemmeløs. Ja, okay. Nå, alle sammen. Mig og min far prøvede at lave det, der lignede pandekager. Jeg tror ikke, han kunne lide det. Man kan se, hvordan han siger. Jo, jeg kan. Han er ved at brække det. Jo, jeg har ikke lige bagefter. Okay, men i hvert fald, hvis I kunne lide... Har vi en spand? Men i hvert fald, hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne give videoen et like. Så skal vi selvfølgelig nok lave flere madlavningsvideoer. Forhåbentlig går det bedre næste gang. Hvis I har en ven, I gerne vil dele videoen med, så må I meget også gerne det. I må meget gerne kommentere, hvad vi måske skal lave næste gang. Husk også at subscribe til kanalen, hvis ikke er det. Har du noget, du gerne vil sige inden vi... Jo, hvis du skal have opskrift, det må sende til min www.com. Vi ses til næste gang. Herover. Der plejer vi at have et stort tårn. Det tårn, det har jeg fortalt i en tidligere video, hvor jeg sådan faldt 3 meter ned på noget trægulv. Det var derinde, der klatrede jeg op ind i tårnet. Er sådan en trappe, der går op i toppen. Jeg er hele tiden bange for nogen, der kigger, men jeg gik op i toppen af tårnet, du ved, indenfor. Der var sådan en trappe. Ikke en trappe, en stige, kan man sige. Så jeg steg op. Hvad var det så, der skete? Det er fordi, det er så koldt herude. Vinden, den går ind i min hjerne. Det var klamt, det der. Jeg håber ikke, at der er alt for meget vind, der går ind i kameraet. Det er jeg sgu lidt bange for, men I får fandme den her vlog. Hvis det er lort, så er det lort, altså. Så er det fandme det. De er fandme stadig julestemning her. Nu kigger jeg ind i kameraet igen, for helvede. Hvad var det, jeg var ved at snakke om? Nå jo, det der tårn der. Så når jeg når op sådan 3 meter, så mister jeg grebet, og så falder jeg ned på trækvulvet og smadrer min ryg nærmest. Jeg kan næsten ikke få vejret. Og den der rutsjebane, de også havde derovre. Om sommeren, der skulle jeg jo ned ad den, og så brændte det kraftigt mine baller. Fuck, det er kun, man. Fuck. Hey, mit kamera skulle da Carl Zeiss, det har jeg engang lagt mærke til. Fuck, man lærer sgu meget, når man vlogger.